Den nye naturtrampolin. Ikke for hård, men heller ikke for blød. Og super elastisk. Den nye trampolin er fuldstændig miljøvenlig. Kun af naturvenlige produkter. Den er ikke dyretestet. Og desuden får du også god motion. Vi har spurgt nogle af kunderne om, hvad de synes om vores trampolin. Den er bare helt vildt fed. Nu bruger den hver dag, og jeg er også blevet mere aktiv. Den er for alle aldre.